Vi er ude i Himmeløv Skov. Vi kalder det her biblomstskrænten. Forrest i billedet her står Jimmy. Han har taget initiativ til denne her naturplejedag. Han elsker at slå med le, men først og fremmest så elsker han orkideer. Og det er hensyn til dem, vi slår græsset her. Det visne græs her i september måned. Det gør vi for at give god plads og gode vækstbetingelser for biblomsten. En orkidé, som findes her og et andet sted i hele Danmark. I Sydeuropa er den meget mere almindelig. Vi har i nogle år plejet skrænten her, da det blev opdaget, at har vokset en lille bestand af biblomster. Den bestand er nu blevet meget stor. Men vi holder ved med plejen på skrænten her, for at den kan blive ved med at have det godt, og for at man kan nyde den. Og fordi det er en flot, åben skrænt. Uden vores pleje, så ville den i dag være groet fuldstændig til. På samme måde, som man kan se herovre på den anden side af søen. Der har vi ikke lavet noget, så der er temmelig tæt med havtorn. En dejlig plante, som der her står et eksemplar af, med lækre orange bær. Problemet er, at den stikker af pommeren til, og den breder sig meget kraftigt. Det kan I se henne i kanten af biblomstskrænten, hvor vi ikke har været og trække dem op. Det kommer der en anden lille historie om senere.